køligt med lidt. For køligt. Albers får foræret en mulighed. Albers bryder igennem over for Backman. Albers inden over Silkeborg har kurs mod den første sejr på hjemmebane i Elka Superligaen i en halv menneskealder. Andreas, matchvinder. Det lyder godt at kunne sige det. Hvad siger du til det? En kæmpe forløsning. Som man nok kunne se på min jubelscene, og hele holdet og bænken og staben omkring holdet og fansene, så er det en stor forløsning. Det er langt siden, vi har vundet på hjemmebane, og specielt på hjemmebane i Superligaen, så det er dejligt at være en del af. Hvad sker der lige i sådan en situation der, når du lige scorer? Jamen, det ved jeg ikke. Det er nok en eller anden klap, der går ned. Man bliver simpelthen så glad, og når man kan se alle folk, de jubler og går helt amok, så er det med at komme ud til de mest inkarnerede fans og fejre det. Hvad betyder det her for holdet? Utrolig meget, utrolig meget. Altså, jeg synes, vi igennem træningen har vist en opadgående kurve, og det er rart nu at kunne vise det i kampen også. Altså, siden Horsens-kampen, hvor vi viser god moral, der har vi gjort det rigtig godt med et smalt nederlag i Randers, en kamppause, hvor vi har fyldt godt på, og så har vi haft to gode præstationer nu. Så det er selvfølgelig dejligt at få vist folk i Silkeborg, at vi egentlig træner godt.